Jeg er ikke forklift certified forklifter. Men imagine hvis jeg var. Lige når der er vand på linsen. Nu er der ikke vand på linsen. Okay, nice. Hvor lang tid tager det at tage sådan et certifikat, tror jeg? Kan man gøre det her under en weekend, eller er det bare sådan 5 timer afsted? Whoopsie, sådan. Eller tror jeg, det er sådan en måned. Mødes hver onsdag til gaffeltruck og bajer. Wow-wee. Det kunne være chill nok. Gaffeltruck og bajer. Dude, imagine. Hvad samler man overhovedet op, når man sådan skal tage det certifikat? Fordi jeg kunne ikke forestille mig, at det er bare sådan random shit, man samler op. Og tomme paller, det lyder også bare fucking kedeligt. Sådan, er det bare paller staplet med bajer på. Det kunne være nice. Og så, hvis det lykkedes, så får man en kasse. Så er der også lidt konkurrence i det. Så kan man spille mus med ølkasser bagefter. Det kunne være fucking nice. Puh her. Øj, føj. Det er det med træde udenom. Whoops. Hold kæft, der er meget vand på den her lortesti. Jeg skulle fandme have taget fortoget, men jeg tror, at fortoget det ville være længere. Og så tror jeg ikke, jeg ville kunne nå det, fordi jeg vil gerne 2 steder hen. Ned til... Oh wow. Hitachi. Er det ikke også det, de der pornoredskaber hedder? Hitachi. De der vibratorer. Jamen, nej. Jeg vil gerne ned til det der i... Det er min købmand og et Kvickly. Men begge dele lukker kl. 8, og lige nu der er klokken 2 timer og 2 minutter tilbage. Ja. Det var batteri. Hvorfor er der ikke et ur på et GoPro? Nå. Der er ikke ur på et GoPro, så jeg ved ikke, hvad klokken er. Jeg tror, den er sådan 15:15 snart. Jeg er sådan rimelig travlt, og mine ben de er fucking mos. Wow, jeg har sagt, at det lige var en løber mere. Ui, hold kæft, man. Jorden ligner et skrællet røghul her. Har I prøvet at se? Der. Mine fødder, de er ved at være rimelig våde. Det er ret ulækkert. Jeg har lige været i bad for nye sokker på. Det er spild. Jeg skal være ned med at gå i bad til efter. Men jeg tror, jeg trænger sådan rimelig meget til et bad. Jeg frygter lidt, at hvis jeg gik forbi grøntsagsafdelingen, så ville det bare mugne det, fordi jeg stinker så meget. Eller stank. Jeg har været i bad her dygtig. Se mig. Nogle af de træer er lige gået forbi. Det ligner, at bakken bare er blevet skrællet af, og så er det lavet træet stå. Der er ikke mere her. Sådan. Jeg ved ikke, om man kan se det. Men det ligner sådan, du ved, at de bare skræller bakken af. Det er ikke så slemt på det her træ. Men på det andet træ, der ligner det lidt... Jeg ligner det lidt... De har skrællet en gulerod, de har ikke gjort det særligt grundigt. Det var sådan bakken lignede. Yep. Hvorfor gør man det? Er det for at dræbe træet langsomt, eller sådan, er der nogen, der er sulten eller sådan noget? Man spiser bark nogle stykker, eller er det kun dyr, der spiser bark? Har mennesker nogensinde spist bark? Syg transition. Hej, velkommen tilbage. XD. Oh boy. Det er sådan en røvhul lige ved at give sig. Men jeg har ellers været for at lægge en ordentlig dej, jeg tog afsted til sådan lidt nederen. Håber den går. Hold kæft, for det hårdt. Jeg nogle gange kom i Kvickly. Der stod, at det tog en halv time at gå derned herfra. Og klokken den er 26 minutter i et Kvickly lukker. Og jeg er ikke engang nede, der var skændt min første pakke endnu. For helvede. Wow. Og for sent, så går det ned ad bakken. Nu har jeg været nede og hente pakkerne. Og nu er det som om mine ben de har det fint. Det er virkelig noller. Kunne ikke bare have haft det fint før os? Det er derfor ude at gå regnvejr, og man kan godt se, at det er vådt. Men alligevel, så når man træder, så ser det bare sjask. Og man får bare flashback til de der videoer, man har set tidligere på dagen, du ved. Jeg er lige gået forbi en postkasse, og så grøn på siden, man skulle tro, at Shrek havde taget røv i den. Jeg er sgu ikke sikker på, hvor jeg er. Jeg tror, jeg glemte at dreje til højre et eller andet sted. Det er... Whoops. Nå, vi ender bare nede i Kvickly, men efter lukketid, desværre. Fuck. XD. Jeg fandt en sving, og så... du har lige lidt der. Okay. Og så der var det på Google Maps, og Google Maps sagde, at jeg var en god dreng, og det var den rigtige vej, så jeg har taget min rigtige sving. Oh boy. Wow. Dude, man kan sygt meget høre regnen lige her. Det er mega hyggeligt. Har I set? Jeg er ved børnehaven nu. Oj. Jeg er ved børnehaven nu, men jeg tror, at de er lukket. Der er sådan 3 lamper tændt, der ligner det. Og ingen mennesker. Hvorfor er det egentlig en børnehave? Er det fordi det er sådan basically en have med børn? Man skal sådan vande dem og pleje dem og give dem mad. Og sådan sørge for, at der ikke er nogen, der spiser dem. Og så skal man jorde dem. Jeg tror ikke, jeg er klar over, hvor meget det regner udenfor. Men det lige går op for mig, at himlen den er bare sådan helt grå. Der var den ikke grå. Det er fordi, der er vand på linsen, tror jeg. Tihi. XD. Og der var vand. Skal vi lave sådan noget i Johnny Gade-rap? Jo, regn, tær, lad være. Det er fucking bot, og jeg har våde tær. Slask. Færdiggør med sang i kommentarfeltet. Hvor skal jeg hen? Lige ud af der vejarbejde til højre er der ikke hjem. Eller vent, er det hjem? Er det her, man skal... Jeg tror, jeg har fundet det. Eller vent, nej, det er forkert det her.
Tid til Google Maps. Varmeskab.